Når du strikker striber og skal skifte farve, så kan det nogle gange være en fordel at strikke hæfte, men du skal altid lige tjekke, om du synes, det bliver synligt i det, du strikker. Altså for eksempel, når man strikker striber, så kan det være rigtig dejligt, at man kan strikke hæfte efter hver stribe, hvis man ikke trækker garnet med op. Og man kan trække med op to omgange. Og så skal man ligesom ind og lige sno garnet, og hvis man strikker mere end fem omgange, så anbefaler jeg ikke, at man tager garnet med op, så anbefaler jeg i stedet for, at man hæfter ende. Og i den her video her, der vil jeg vise i slow motion, hvordan at jeg hæfter ende. Når du har dit garn, så har du to farver, og så skal du holde garnet over fingrene, for at ligesom at holde trådspændingen. Og det du gør, det er ligesom, at du ligger her. Det her garn her, det går over pegefingeren og under lange og ringefinger og hen over lillefinger. Og det, der ligger helt herude ved tippen, det går både hen over pegefinger og langefinger. Det, du hæfter, det garn, der skal hæftes, det er det, der ligger helt herinde. Altså tættest på knogen, tættest på hjertet. Og det er det, man kalder forrest på fingeren. Det er der mange, der løber lidt i kombolage med, fordi forrest på fingeren tænker man er ude ved tippen. Men det er altså herinde, og det er det, fordi man kalder det her led hernede. Det kalder man for første led. Derfor så hedder det her forrest på fingeren. Så jeg siger forrest på fingeren, tættest på knogen, tættest på hjertet. Det er det, man hæfter. Og det betyder altså, at man arbejder med, at man går under og strikker det forreste garn, altså, eller det bagerste garn, det der ligger ude ved tippen. Og så går man henover og strikker garnet henne ved tippen. Så man går altså hele tiden under og over den streng, der ligger her, når man strikker. Og det viser jeg her lige om lidt i slow motion. Og den første gang man hæfter, der har man to forskellige farver, man hæfter med, så der er det let at se. Næste gang, så skal du have hæftet den, altså på næste omgang, skal du hæfte den farve, du lige har sat til. Og den hæfter, den har så samme farve, så det kan være svært at se. For at være sikker på, at den ende, du skal hæfte, er lang nok, så vikler jeg garnet fem gange rundt om min finger, når jeg sætter det til. Så ved jeg, at jeg har nok garn at hæfte. Strikker du i bomuld, så giv den lige syv omgange, fordi bomuld, det travler let. Men glem ikke at give den her video en tommel op, hvis du kan lide den. Skriv en kommentar herunder, hvis der er andre typer videoer, du rigtig gerne vil se i slow motion. Altså strikkevideoer, du gerne vil se i slow motion, så skal jeg få dem lavet i en fart. Ha' det rigtig godt og rigtig god strikkelyst.